Velkommen til årets Havnefestrevy. Rødt chok, det har vi valgt at kalde den i år. Og det er der ikke noget at sige til. Det er jo rystende, hvad der foregår på den politiske scene lige i øjeblikket. Men vores respekt for magthaverne, der har vi alligevel valgt, at det første nummer, det handler om Carsten Hansen. Mine damer og herrer, jeg vil bede jer til rigtig godt imod Carsten Hansen. Nå, jeg tror at afgrundsministeren han er lidt forsinket, så jeg kan vist lige nå at præsentere holdet. Der er Jakob Fien, Flemming Thomsen, Tony Gersen, Tormod Hansen, Leif Slaughter, Line Nielsen, Ulla Keramik og Janni Kjærsen. Som musik har vi igen i år The Fredsbjerg Spektakel med kapelmester Kurt Rasmussen. Og så er der jo mig selv. Maj-Britt Hansen. Og min martini må ingen røre. Nå, men det kan da godt være, at jeg lige skal nævne sponsor. Nej, nu kan jeg høre i min øresnegl. Carsten Hansen, han er på vej. Mine damer og herrer, tag godt imod afgrundsministeren Carsten Hansen. Ja, det må man da sige, at det var noget af en akut modtagelse, jeg fik der, var. Tak fordi jeg måtte komme.
Ja, ikke fordi jeg havde særlig meget lyst. Men som minister for alle afviklingsområderne, ja, så er jeg også nødt til at besøge dem. Årets landsby. Ja, det er flot. Men det er sgu ligesom i X-Factor. Der kommer en ny til næste år, og så er det jo glemt, at jeg kom for sent. Ja, jeg kan sgu ikke gøre for, at der er så lang periode. Kravene, de er vendt for længst, og det kan jeg godt forstå. I skal ikke regne med, at jeg kommer med nogle gode idéer. Af den simple grund, at jeg har ikke nogen, og jeg har aldrig haft det. I ved jo godt, at jeg er kendt som lidt af en charmeur, og jeg går ind for varme hænder. Ja, og mit personlige håndtryk, det sætter i røven af alle de damer, jeg møder. Er lige på nær Mette Gjerskov, altså fødevareministeren. Hun er bare for mig. Mit personlige motto, som jeg gik til valg på, det var, landdistrikterne, de kan ikke regne med Venstre, og de kan heller ikke regne med mig. Hvorfor tage sådan på vej over det? Løftebrug. Det er bare god socialdemokratisk politik. Ja, og jeg er en god socialdemokrat. Som ung kammerat i fuld vigør fik jeg lavet plads hos en VVS-montør. Jeg gjorde altid det, jeg fik fortalt, og jeg prøvede at være synlig overalt. Efter mange år med tang og bord, så modtog jeg mit eget magistratskontor. Efter mange år med tang og bord, så modtog jeg mit eget magistratskontor. Så blev jeg en dag vurderingsmand, og nu blot den vurderen, som vurderer kan. Selv synede jeg de kønne piger, og havde altid hovedet fyldt med både sex og lir. Fordi min lyst til damer, den var så vild og stor, så modtog jeg mit eget magistratskontor. Og lyst til damer var så vild og stor, så modtog jeg mit eget magistratskontor. Politisk set var jeg vist social, og så mange socialister var jeg helt normal. Jeg stemte altid med den største flok, og de tanker hele tænkte var mig mere end nok. Da mine ene tanker, de aldrig blev til ord, så modtog jeg mit eget magistratskontor. Hør bag en kopper ved en lår, hvor samfundet stiges allerhøjeste top. Så gør som jeg, følg bare med, når partiets vinde blæser os på stedet til stedet. Skift meninger, men hold aldrig over, så ender I med eget magistratskontor. Tak for jer. Ja, det er motto i vores nye lystfiskerforening. Der hedder Pang, Flere, Pisk. Ja, det er jeg på resten formand. Jeg elsker at piske. Ja, jeg må fortælle, jeg må afmelde over fortroligt. Jeg har en lille taleplan. Jeg kan godt sige P, så jeg siger P i stedet på. Nej, undskyld, jeg glemte at præsentere mig. Mit navn er Herr Flint. Flemming Flint. Min kone, hun kan godt lide pisk. Bare du dog vil piske lidt optår, spørger hun til. Vil du være jern have større pisk, spørger jeg på håbningspul. Men nej,
Nej, hun vil kun have bladpisk. Bladpande kvinde. Og når ens kone kun kan lide bladpisk, så er vi nødt til at piske det ved siden af. Nabokonen. Så en piks lille personage. Hun kan lide pisk. Jo vildere, jo bedre. Ja. Jo, så jeg pisk til jeg var helt brættet på at holde hende pisk. Og konen, hun skulle jo helt op på service. Puha, på et snit. Nej. Så, det er altså så godt, for det er så poleret. Så vi er jo lidt længe. Nabokonen. Nu vil min mand selv piske, sagde hun. Så blev jeg på nærmen. Jeg smider pisk lige pjæse på hende. Og hun blev fuldstændig brætten og smider mig ud. Siden har vi ikke talt sammen. Så når er der kun kun og helt splatpisk tilbage. Panden så også. Ja. Nå, men det var fantastisk fint at tale med og med den lokale befolkning. Farvel og god fiskeri. Sofie. Det er godt nok længe siden. Ja, det er det da. Når bagsæsonen jo godt nok først lige start. Men hvad synes du, jeg har lavet mig lige nu, eller hvad? Det vil jeg ikke sådan lige sige, men ja, hvis du havde været mit bagdyr, så var jeg stoppet for længst med at puste. Nå, men ved du forresten, hvad man får, hvis man blander vigevand med afføringsmiddel? Nej. En religiøs bevægelse. Det er godt nok noget af en stor klitoris, du har, Anna. Men det ved jeg da ikke noget om. Det er min mand, der ordner haven. Det er godt. Jo, det lærer man. Og skærer ned på det hele. Det synes jeg er helt forkert. Og lave om på det hele. Lad kun de små børn komme til mig, men bare ikke i kirken. Ved navn de bær på livets vej, har de vel fået øven kirken. Konfirmation, hvad skal det til? Det er bare fest og gavre, og det er præstisk tidsspil. Hvad har så elskor og laver? Homo i kirken, nej puha, det er ikke dem som et smelte. Præster kan ej de mennesker tage, om de så kirken skal vælte. Den diskussion om vielser var det
som startede det hele. Med sorte pære, hvem skal så den have mile? Begravelser, ja, alle dem, hvem skal så den ekspedere? Jeg synes snart, den er for slem, hvis præsten ikke vil mere. Hvad skal vi så med kirken, ja? Og præsterne, ja, jeg spørger bare, modernisere indefra. Det er som en værre mit svar. Flot. Men i de sidste år har den ikke gået særlig godt. Eleverne blev borte, og lukning tog dem. Men skulle de lukke, nej, hvor vil du hen? De kunne jo starte nye tiltag for at få nedbragt lidt af gælden, så de kunne tjene ind på yngerne, hvad de har mistet på karusellen. I sådan en by som Bangkok, der skulle man ligne at vande sagen. Ja, de kunne starte op med vandpolo og spille bare en gang om dagen. Men det skal være så moderne i dag. Nu vil de satse på fodbold fra Amerika. Det tror de tiltrækker rigtig mange unge. Men de skal passe på, at de ikke bliver for vilde og gumpetunge. Og byen den vil lave kæmpe vandland, og nu griber de fast om gælden, så de kan tjene ind på yngerne, hvad de har mistet på karusellen. En havnefod havde de i Bangkok engang, men nu er han sat til at synge en ganske anden sang. Medhjælperassistent er hans nye titel, men skulle han beklage sig, hvor vil du hen? Hans nye chef, han kender godt, det er en god gammel kendt kollega, som nu er blevet havnefod, og det er han slet ikke spor at blive af. Det er endda for hele øen, så de sparer sikkert en masse penge. Dem skal de nok få brugt igen, jeg tænker ikke, det varer længe. Oppe i Tryggelev har de fået flag, men de er dumpet, for de har gravet alle hullerne i cirka 1,5 meter penge. Så hvis de skal flage på halv, får de problemer med det, både piger og drengene. Det kan også være, at de har savet stængerne alt for kort af svælden, så de sætter til på yngerne og mister resten på karusellen. Ja, de sætter til på yngerne og mister resten på karusellen. Goddag. Jeg har forresten en lille idé til dig. Ja. Det var Flemming og sådan en anden mark, hvor de skulle øve selv 15 hår fra trusser. Så det gik jo virkelig godt. For den ene af dem, det var for Flemming. For det her fandt jo bare på et slogan, at trusserne fra Tørnsen, de var jo Nørnsen. Men det var sgu så godt for den anden. For det her tætternavn, det var Knudsen. Ja, men jeg har jo en lille historie. Og det er en om Tony. Har vi fortalt den? Det var en, der har konjak. Nej, det gør du sgu. Og smiger han altid lige, da han var kommet ind ad døren. Og så sagde han så, hvad siger du så, mor?
Der står 93 kilo ren dynamit. Hun får tilbage i ståen. Hvad er det dog galt, Delmor? Jo, sagde hun. Jeg skal sgu fortælle på den kort lugt, du. Fortæl løgn, mand! En løgn, det er da Claus Aronemo vil blive minister. Og hvis du fyrer en ordentlig løgn af, og du så bare siger, det har jeg aldrig sagt, så kan du bruge at blive øvrigste statsminister. Nå, ja, det var jeg sgu da forresten lidt lige klar over. Nej, har du forresten været hjemme tryklavet for nylig? Mener du med deres flagallier? Ja, det er da de der to lavben, der tømmer op fra Pilhavet. Hvor er jo der en af dem har en radikal? Ja, de har garanteret ikke kunne blive enige om, hvor dyr hullet skulle være. Nej, der var i hvert fald lidt dyr nogen oppe i Tryglev, for de kan ikke flage på haven, flage nordjord. Nej, apropos at flage på havet, så der noget med noget gravøl. Var det ikke noget med, at du engang skulle have noget øl op i brøvsen på tippet? Jo, det er jo sidste efterår. At Humlebrøvs, de har øl på tippet. 80 kroner per kasse, 2 kasse per mand. Men så skulle du også være medlem. Ja. Så skal jeg lige sige, det er ikke den brøvsmøg, det er noget, det var den i Fort. Og andre jeg medlem, det var min kone. Så det var ikke nogen problem. Jeg samler flasker sammen og kører op i brøvsen. Så møder jeg brøvsmøg. Ja. Så siger jeg til ham, er det 2 kasser per mand? Ja, siger han. Jeg gik ned og tog 2 kasser. Gik op ved kassen, det var sådan en lille syre P. Og hun klæber en bit. Og så sagde hun, 450 kroner. Jesus! Ej, sagde det kan sgu aldrig blive. Jeg har da bøtflasker med. Men sådan regner vi ikke det ud, sagde hun. Vi tager det store beløb og trækker det af fure bagefter. Ej, sagde så råber hun på brøvsmøg. Han klæber lidt. Så kigger han på mig. Så klæber han lidt. Så kigger han igen, så sagde han, hvad står det igen på din computer? På min computer, sagde jeg. Hvad helvede har det med øl, du gjort? Jo, sagde han, for hvis de gjorde mig ikke øvtrum, så kan du ikke få øl på tæppet. Ja, jeg brugte lige op i ved. Så der var ingen, der var tvivl, hvor jeg stod her. Hvad? Fik du øl da? Jo, vi skulle have mig i skole og prøve der. Og så sagde han, vi tager da en anden kasse. Så sagde jeg, jeg skulle lige glade, hvor du tager det, bare jeg får øl. Det vil sige, at når jeg er i gang blev pensionist, at hvis jeg ikke har forstået på computer, så kan jeg ikke købe noget øl på tippet. Nej, men når kan du sige, at hvis du rammer for de offentlige, eller kommunen, eller sådan noget, så får du jo heller ikke i sæler mere. Nej. Dem smiger de sgu bare i computer, og så ligger de ro rundt der, så kan du selv sige, om du kan hitte jo af og få dem ud. Og så nogle år, hvis du er på efterløn, så kan du også sige, at jeg skal være efterløn. Ja, siger de. Lønnesæler. Ja, dem har I sgu da smidt af i computer. Jo, men vi skal have et ord i hånden. Det er satan rasmetypisk, når det er i kommunen. Det er sgu da dømt moralsk, mand. Men når en får et års tid, så kommer der en computer op på alle offentlige lovbomber. Hvad fanden skal vi med en computer på lukket? Ja, de siger sgu da, at det skal være et papirløst samfund. Så er det tæt! Tog. Jeg har jo et Hirslagtog i række og hele Gazprom. Det er garanteret nabo, hvis der er en ikke-bier. Hold din mund. Hvem sagde det? Er du tosset? Jeg har haft en hel flok ender til at løbe over hele forhaven.
Det er garanteret naboens. Det er fjols. Hold din mund. Hvem sagde det? Ja, nu gik det ellers lige så godt. Og så melder afgrundsministeren, at han kommer tilbage for. Igen. Men denne her gang i en helt ny person. Med god tid og i god tid. Kære publikum, til rigtig godt imod, Carsten Hansen. Forbi og i gulv til denne gang. Jeg sagde til Helle, nu tager jeg på landet til sandkant og udkant og vandkant og banan. Jeg satte mig i bilen, den kørte af sig selv. En kold fik jeg tid til, bare en enkelt eller to. En smøg fik jeg tid til, og måske var det to. Og så faldt jeg i søvn, og nu står jeg altså her. Og tralalu, lalalala, i bagen. Jeg startede i Odense som varmemester. Der lagde jeg rør ind. Jeg tyllede på mig over også fra de unge. Jeg løftede bare forstand jeg mange land. Jeg synede og skønnede og lagde flere rør. Så lagde jeg rør ind og så lidt syn og skøn. Og så var det skøn med nogle syn og flere rør. Og så lagde jeg rør ind til udbagdugdagdag. Og tralalu, lalalala, og kingeling. Da vi blev regering, så blev jeg minister. For næsten det hele, altså jeg falder mig. Jeg fik hele udkanten, vandkanten, sandkanten, og alle husene sorterer under mig. Og jeg har kontor, det er nyt og det er stort. Og departementschef, der mangler ikke noget. Det skulle da være ret, det var meget bedre før, da jeg kom hjem. Ja, I tænker nok på det akutte i Svendborg. I lovede jo, at den blev stående, hvis vi vandt. Jeg skrev også under, og Helle hun ikke. Det gjorde vi også, men vi skrev bare ingenting. Jeg prøvede og kæmpede, jeg gjorde hvad jeg kunne. Men Helle hun blev steg, og hun lukkede sin mobil. Så var jeg sat ud, og det var akutte også. Så I skal bare være raske, ellers er det ikke så godt. Og tralalu, lalalala, og panodil. Nu siger jeg tak, jeg tager videre i teksten. Der er meget vandsand og udkant her til lands. Det hele skal passes af mig, Carsten Hansen. Så jeg har lidt travlt, og nu der kommer jeg op for at sige et kæmpe tillykke, det skal jeg så have. På denne for mig og for jer så store. Om vi ses igen,
store bil. Det startede op på nettet, hvor manden surfede rundt. Så stussede han, hvad er det der, det er da ondt. Mellem ben og fisker og fiskeri er det ulovlige, vi godt kan sige. Sædler blev brintet og hængt op i hele byen nu. Kunne alle se, at der må hælde skylden i. Skulle ligesom tro, at det var det. Nu stod der nemlig bare et mod et. Men det skulle vise sig, det her var ikke en leg. Der var krig i byen nu. At travlet er på havnen, Det ser vi på hver dag. Men at man fodrer vogter der, det kan vi ikke have. Og give en armesbredde, vi alle ved besked. Vi syntes nu det så, men det blev bare ved. Vi vågnede op en tidlig morgenstund, og de som alle her på havnen rundt. Øjnene flakkede, da med maling der var skrevet her. Og fru Kim, ja, nu var krigen rigtig pakket ved. Skulle ligesom tro, at det gav ro. Nu stod der nemlig også 2 mod 2. Men det skulle vise sig, det her var ikke en leg. Der var krig i byen nu. Så skete det til nytår, man sprænger bomben her. Det er bogstaveligt talt, og huset revner her og der. Og byen den er rystet, vi fatter ikke en skid. For denne straf, det følte vi jo ikke bare bliv. Så blev en fisker med for en jury. Og en afskyldning han nu skulle give. Denne del handler om, at folk de går og snakker om, at den forurettede andre fisker nu på se. Os en gang for byen aldrig fred. Nu stod der nemlig også 3 mod 3. Men det skulle vise sig, det her var ikke en leg. Der var krig i byen nu. Og sidste del i krigen, ja den er ikke rar. 2 både har en indbrud haft, og her er os der var. Og alle folk i byen, de siger tilfældighed. Men skal vi løbe her, så der ingen der ved. Hvad der i krigen kommer næste gang? Vi vil så gerne sige stop med sang. Alle de mener, at det er en kedelig sag, og samtidig siger, at det skal vi nu ikke bag os stop. Denne krig og lad os synge os. Samme kniver alle den ellers. Nyde landsbyliv og et fælles liv til et sammenhold i top. hej igen, Anna. Dag, Sofie. Ja, så tog de sgu også efterlønnen fra os. Ja, jeg har lige hørt, der er kommet nogle nye pensionistkriterier. Nå, hvad går de ud på? Ja, nu kan jeg ikke lige huske dem alle sammen sådan i rækkefølge, men der er en, at hvis du kan blive i en bøf, og gebisset bliver siddende, så er du pensionist. Nå ja, det har jeg sgu da godt hørt om. Man kan også blive pensionist, når ens hus det er blevet for stort, når medicinskabet er blevet for lille.
Og man kan også blive pensionist, når man bliver forpustet af at spille kort. Ja, eller hvis vandhænden drypper, og man straks må krydse benene. Det er godt nok grovt. Det skal jeg hjælpe. må vi da håbe, at Barnkup-revyen får lige så mye kritik som Lavlandsrevyen. Det var sgu søj for dem. Der var noget også god. Ja, jamen, da den var rigtig god Barnkup blev der nævnt op til flere gange. Så
Så den kan da ikke på retten har været god. Ja, kritikken den gav bagfald. Alle skulle op og sige, at tror du det var fordi, at Barnekost blev nævnt for møde, eller hvor det hen, da Susanne Jølk, hun er vel op fra Rukø. Hun havde det været sige med det manuskript, at hun har skrevet, hun kritiserer det, at hun har hendes egen chef har skrevet. Ja. Altså chefredaktør Erik Jørgensen. Ja. Sådan en, hun får nok ikke lønforhøjelse de første 2-3 år. Men det har skrevet om, hvor det er et spritruten til Strønø. Jo, når du så siger, at Rune Havnfag har blevet degraderet til assistent, altså en lærling. Jo, men hvordan noget med, de kunne sende ham til Havn, og de så sendte ham med spritruten til Strønø, så kunne han få lavet øvlæggerpenge, hvis han kom hjem sammen med åbne. Jo, men det var jo før at spare, og når blev han så ansat som assistent, så har de jo aldrig sparet i ski. Nej, men så kommer det jo i avisen, og så kan vi jo sige, at kommunalbestyrelsen, de har da lavet vis. Ja, nu har de jo så lige haft det for med, at nu må du holde haner. Nå, men det må ikke gerne før klokken 7. Og om søndag klokken 8, det blev jo sgu nok et problem. Og så Jakob Fien, han måtte udholde hans fornærkerum dernede. Men nu har vi jo lavet løn. Men det kan jo godt være det, for det, når sådan en han har gaver, ja. Det er sådan lidt frækt. Ved du hvad han siger? Nej, hvad siger han? Han siger, fisse godt om morgenen, men bed op på dagen. Ja, men nu har kommunalbestyrelsen der så fået ud af det. Men forresten, skal det til at være campingplads op ved krogen? Hvad mener du med det? Jamen, her for noget tid siden, der skulle sådan et kæmpe stort telt op deroppe. Ja, han er aktiv, men det er sagt nogen om sig. Han mener jo, at skivefesten skal holdes på krogen, ligesom i gamle dage. Men der var halv nyt byg. Det bliver der blevet holdt i halv nyt. Jo, men hjemme med krog, det er da et godt alternativ. Men om sig, det er, han har lært noget af Dyn Larsen. Hvad mener du med det? Jamen, festen, der gik han af direktørbåd ud til dem alle sammen. Der er ikke vi frysarbejde. Ja. Hvad med de der træmænd, der står til vej op og halsen nede på den maritime efterskole? Ja, det er jo fandme billigt. De kan jo spille vandpolo i stedet for det der amerikansk fodbold. Og nu har de der banen til det jo. Ja, det er vel så mødepoint, at de kan fange en række fisk. Ja. Når vi siger fisk, ved du så, om du stadigvæk kan købe røget fisk lige ved fisken? Ja, det tror jeg, hvad de gør. Nå, ja, der står, der må ikke ryges. Ja, men det kan da være, at de kan fange en ny slags fisk, ja. så fisk og fællessalg kan få et nyt latinsk navn til deres kort. Ja, det er noget forfærdeligt pjat i det. Hvordan helvede er det så vigtigt, om vi afviger, hvad en tysk her på latinsk eller ej? Det er jeg nok helt enig med dig i. Nå, hvad? Her kunne det latinske navn for kutlet. Ja. Så har min institution set helt anderledes ud. Ja. Hvad mener du med det? Jo, for mange år siden, der hed jeg sådan en lille dul. En lille fiksal, som vi kalder det. Jo. Så vi imponerede ham, og så tog jeg ham med til Tyskland. Og vi gik ind på en restauration, og så vi, hun så jeg havde en dag kutlet. Men jeg kunne jo ikke tysk. Hvad gjorde du så? Ja, havde jeg så fuldt latinske navn. Men jeg kiggede mig omkring, og så lige bagved, der sagde der nogen, der lukkede kutletter.
Og så pælte ned i burken, og så ikke tjener. Ja. Og så gik den ret ned, så kom hun med den største lavkage, fyldt med flyerskår. Jamen, hvad så med pælen da? Ja, hun blev sgu da kvalt i flyerskår, men jeg har set han siden. Jeg har altså søgt dårligt, for jeg har jo det rigtig vågt i hele skroget. Jeg kan ikke ligesom ikke rigtig kvæne ved. Og det er der noget nede i motoren. Hold din mor. Hvem sagde det? Nå, jeg har søgt læge. Jeg har det rigtig dårligt i hele kroppen. Jeg kan ligesom ikke rigtig blive rask. Bare det ikke er noget nede i motoren. Hold din mund. Hvem sagde det? Nummer 32, fiskepølse, pizza, nummer 32. Nummer 4, pizza. Ja, fiskepølse, pizza nummer 32. Er der nogen, der har bestilt en fiskepølse, pizza med ekstra hvidløg? Hallo, træd frem. Det var en stor tyk mand, der ringede. Nummer 32 med ekstra hvidløg, og det er fiskepølse, pizza. Ja. Ja, jo, lad mig se, om jeg kan finde ham. Ja, kan jeg finde ham? Kan jeg finde det kan... han sidder der. Ja, du bestilte fiskepølsepizza med ekstra hvidløg. Jo, du har. Du er bare nikker og siger ja tak, mange tak. Skål, nummer 32 med ekstra hvidløg. Ja, for satan, ja. Er det din kunde, sidder der? Er det din kunde? Nå, siger hun det, ja. Du er ikke kusse med mand i op? Ja, ekstra hvidløg. Ja, for satan. Jeg går lige herop, så skal jeg fortælle du. Ja. Jamen for satan, der sidder jo langelandske kvinde, ja. Oj. Ja. Fiskepølse pizza fra Tony. 2 minutter. Jeg kommer på skuddet. Nej, ja. Ved du hvad, du ikke kusse med din mand i aften. Nej, han har det ligesom Christian salami. 50% fedt, og resten, det er gammel gris. Ja, jeg vil faktisk fortælle, hvordan Tony her flytter med langelandske kvinder, og hvordan langelandske mænd flytter med kvinder. Langelandske mænd kan ikke fatte en skid. Når de flytter med kvinder, så... Nå, hvad så du? Men når Tony, så skal I lige lægge mærke til min underliv. Og min kropsholdning. Ikke? Ja, så går min og så...
Langelandske kvinde skal køre med Tony på helikopter, ja. Ja, for satan da. Nej. Ja, du griner. Pas du bare på mig i aften. Nu pusse du, ja. Ja. Nå, men Tony, han må videre. Køb pizza fra Tony med ekstra pepperoni. Ciao.
som har været med til at hjælpe. Sanja har jo med alle her, og det er fandme det godt. Samtidig så skal vi lige sige tak til vores tekstforfatter. Det er Annie og Bjørn Prins, Michael Hansen, Lille Christiansen, Karin Weber, Elisabeth Svane, Knud Pedersen, og så har Leif Slauer skrevet lidt noget.